Prøv at løfte den op en gang. Laver lige lidt video her. Det bliver godt nok meget lys, men det er fint nok. Bare ned med kalorier igen. Ja, det er godt. Bare ud med den, du. Den var sgu også flink alligevel, selvom den gik langt i starten, ikke? Der er den ved at være klar, du. Jeg har allerede fundet balancen, det var meget godt. Så ikke den er klar, det? Nå, jeg lige været helt til. Ja, selvfølgelig. Og det virker det som, den har fundet balancen i hvert fald, ikke? Det er jo, hvad fanden det bliver så vidt, det hele. Woohoo!